i mit telefonnummer også, og jeg ved bare, at det bliver brugt til et eller andet telemarketing. Jeg bliver aldrig Præcis. ringet op af dem, for jeg angiver aldrig mit nummer nogen steder. Jeg har åbenbart givet afkald på min første føde, har jeg fundet ud af, så... Det er sgu da rart, så slipper du for hende i... Kræft, det må også irritere mig. Hvad hedder det? I december? What the fuck, man? Ja. Nej, accepterer betingelserne. Okay, der er betingelserne. Kan vi lige... rettigheder, ansvar. Jesus, den er kun til mig sådan. Ingen berøring mellem den røde og blå start. Altså, jeg ser... Altså, fodbold. Det var. Så... Det var, ja. Der står, at de godt kan give videregive mine oplysninger, faktisk. Ja. Amen. Amen. Det var fucking... Altså, jeg kan ikke se, hvad det store problem er. Det er, at jeg hader telefonsælgere. Altså, det vil sige, at jeg er aldrig nogensinde blevet ringet op. Altså, lige det bliver du sgu ikke ringet op af. En bilforsikring. Oh. Min forsikring er fucking billig i forvejen. Det er 147 måneder. Fint. Ja, ja. Det skal jo noget med noget være. Kæft, den står godt der. Jeg hopper ned. Bollo larmer. Ja, men det... De står op på Skylight lige nu. Sydvinduet, det der var det, ikke? Yep. Op4 has located a bomb. Jeg synes, jeg hørte nogen droppe rød, men jeg er ikke sikker. Nice, jeg fik en ud på vest. Nå, en hats mere. Ja, på vest. Han blev one-sided. Var det klamt? Du får dronen red lige nu. Ej, jeg scorer Atletico. Oh, den har du. Super fedt. Ja. Jeg er på red lige nu. Mat. Der er no mat derovre, Nicholas. De åbner herover nu, Philip. Ud fra red. Jeg tror, de går ind på red. Ish. Jeg har lige dronet skar. Det er droppet red, han er weak. Jeg er med dig, Kasper. Og en twist-drone. Ja. Det er mere, der er droppet over. Ja, på død. Der var en til. Åh, shit, død. diffuser. Diffuser i cigar. Okay. Roger. Der er ikke en klipper der. Quaymore. Der er en her. Ronny. Hvorhenne? Skylight. Ronny bliver liggende der. Og så Ronny, han bliver ved med at bevæge sig. Han er nede. Han hoppede ind. Ja. Han er inde. Jeg gentager, han er inde. Altså... Jeg skyder ham. Friendly last operator standing. Han bliver der bare hørt. Wow, nej, nej, nej. Og han er gået freezer. Kan du ikke slukke det der i baggrunden? Jo. Ja. Rolig, rolig mand. Han har sat en claymore her. Jeg har white claymore. Ja. Han løber red lige om lidt. Godt. Okay. Han løber. Altså Bold, hvilken del af han er inden, forstår du ikke? Jeg skød også på ham. Ej jo, men du står midt i dit hul. Stiller dig midt ind i det hul. Jamen, jeg var i gang med at lave hul, da du siger, han dropper jo. Ja, tak spids. Og så bliver du stående. Hvor da jeg skulle gå ind der ellers? Det ved jeg ikke. Tag en vinkel, hvor han ikke bare kan løbe rundt og plafter. Er der egentlig givet sådan en Rooney, og så bare glider klaste på hatsen? Nej. Super. Jeg skal nok kaste på, hvad skal du gøre? En... ja. Thunderbird, nej, det var nok. Ja, kunne vi også. Det er ikke også fint. Secure the bombs.
jammer. Go over to hatch. Yes. R4 located a bomb. Protect it. Den sidste er til hatch. Der er en drone inde her. Ja, jeg har den fra. Nej, altså. 10 seconds left. Drones, come up. 5 seconds and counting. JT, JT. Op 4 has located a bomb. Doorway secured. Oh no. Der er en, der spawner ud i vest i hvert fald. Var det Baco det der, Kasper? Nej. Det var Philip. Baco ind. Jeg har et cam derude, de er ikke gået ind, de smider på nu. Kør ind med Twitch-dronen. Hvad sidder? Ja, Bakery. Jamen jeg skal vide, om det er dronehold, eller om det bare kører ind på den anden side. Arne, kan du have dronehold derovre? Ja. Ah, der er noget at tage den. Jeg fik dronen, men der er åben her. Nå, okay, det er sådan... Ja. Der er en helt tæt nu. I bar. To i bar. Kommer ind nu, Philip. Shit, ja, kommer ind mere. Den anden nu også. Ja, husk nu, jeg sidder og hopper, ingen. I spørger ikke, hvad spørger sig. Jeg har en ace ude i Bakery. Ja. Og to, ja, han er tæt. Han er... Og han så mig der. Ja. To ned i bar. Jeg tager ikke rush baren, men så holder den. Nej, bare hold den, ja. Det er også bare køre ud. De åbner her. Lever mod dig igen, Philip. Ja. En Twitch. Kom ind nu, Philip. Er lige ved døren. Ja, så kom. Victory bar. Okay. Nice. Ja. Den sidste er også ude. Vest. Reloading. Okay, er der ikke en af der kan ødelægge det der vindue ind til køkken? Åh. Oh. Det er sgu ked af, bold. Velkommen. Doink! Ej, hvor så det fedt ud, mand. Jeg skal bare dø der. Ej, der er sindssygt. Det ser bare doink, det der. Bare jigget ind i skuddet nu. Fucking hell, mand. Det var næsten. Jeg var nødt til at vente med at grine, til situationen var over, for jeg var sådan, at jeg bare skulle tage flæk og grine. Hvor er du fulgt mirror ind her, Ronny? Ronny, dit headset. Har du ikke stadig indstillet? Har du ikke fået det endnu? Jeg har ikke købt noget. Har han løjet? Fixed! Er stadigvæk, eller hvad? Ja. Nej, nu virker den. Nu virker den. Nu er det bedre. Nej, har du seriøst ikke... Jamen seriøst, jeg havde købt det, så eller jeg troede, jeg havde købt det, men åbenbart ikke. Alligevel. Nej, så, nu kommer undskyldningerne. Ja, nu var vi alle sammen blevet så fucking glade. Ja, men jeg skal det købt igen. Jeg ringte til Komplet, så jeg kunne ikke forstå, at min ordre ikke var gået igennem. Kasper, du må ikke lukke. Nej, det går du da godt. Hvad? Ej, det var bare så bare ud på min... Skal vi have blastet væggen herinde? Blastet væggen! Skal jeg tage hatchen op i cigar, eller...? Ja, gør bare det. Oh. Det er underligt, at Chaco har fået hår. Skal jeg lige... Du kan ikke folde til det, eller hvad? Nej. Vigils åben. Bare ikke det samme med spawn peak med mere. Ready, set. Oh, nej! Det er som bottom white der. Det smager lige en rod ovenpå, det kan godt være det. Okay. Det kan også være bottom white, men altså, jeg har lige smadret en rod. De har ikke taget kameraet ude foran... What the fuck, money? Check it out. Åh, for helvede! Ja. Hellers! Jeg har en bottom red. Jeg har en bottom red. Og jeg har en red. Jeg skal kalde bottom white. Roger. Jeg har ramt en red. Hvor var det fra? Bold? White. Nederst. Ja. Der er en... Meget tæt på her.
ovenpå, Kasper. Åh, oh, fuck. Ja. Godt, jeg holder white. Og Twitch han... stadig en ovenpå. Jeg tror, jeg snakker kameraet nu. Der er en, der lige går op. En, der spiller nu. Pillers. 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 Ah, ja, jeg går. Ja. Han presser ikke endnu, God. Nice. Der var stadig en op. Det kan godt være, han går ned red lige om lidt, Philip. Bag dig. Så var der en white lige før. Ja. Han er ude på white. Ud af, drenge. I har masser af tid. Jeg er ovenpå lyd til. Når du tager henover. Ovenpå igen, Philip. Lige over dig. White. Ja. Hopper ned, hopper ned, hopper ned. Kigger på dig. Fælder. Åh, det gjorde han så ikke alligevel. Nej, men han kom ned i hvert fald. Han valgte at kigge den anden vej. Det er lige bare, han skulle tænke kigge derinde, så han hoppede. Åh, oh, hvordan missede han dig? Men, jamen, han kigger slet ikke. Han ved ikke, jeg er der. Det er lige bare, han vendte rundt og kiggede den vej, da han hoppede ned og får mit kamera af. Men, Det er mig. Jeg hedder Philip. Jeg ved bare, hvor de kigger her. Gjorde jeg jo så ikke. Åh, nu skal vi boink ind. JT. Kæft hvor dårligt, du kan ikke engang nakke nogen boller. Yeah. Jeg kan lige have været tough fag i de sidste to games, det bliver bare ikke anerkendt. Jeg har nakket dig flere gange, end du har nakket enemies. Ja, det har du. Din fucking nar, mand. Hvor så det bare fedt ud. Han blev bare muted til siden. Og så den var ikke jævn fed, den der. Har du optaget den? Nej. Nicholas, vil du vente til jeg kaster ingen, så vil du bare flyve direkte den? I er fucking længere om at sætte op med jinger og alt det der op. Altså jeg skal bare ind på et tidspunkt. Jeg skal op på taget. Okay, så okay. Bare du skynder dig. Bare du gør noget. Gør nu bare noget, Bolle. Gør nu bare noget. Mere end du har gjort indtil videre. Ja. Så det var bare en nomad, så bliver teamkiller, mand. Din fucking noob. Men hvad, Bolle? Kunne du ikke lide mit mirror setup, eller hvad? Jeg var lidt tvivlsom, den der inde i et andet site. Det er fordi, så kan han ikke gå på E-White uden at... Hvad siger babyen Kasper? Men down, down. Nej, så bliver jeg taget af Mossy! Nej, så bliver jeg skudt af jækker! Pis! Jeg sidder bare og griner. Du holder bare hvordan god team med. Insertion in 5 seconds. Okay. Fedt, man. Der er en, der løber over bottom white. Der er en, der lige løber bottom white. Okay. Jeg skal bare ind ovenpå. Prøv at se. 3, 2, 1. Bum! Kan vi nu have sat op derinde? Wow! He is fast as fuck, boy! Herinde. Kasper, er det nu, vi gør det? Har vi en XMR hatch, egentlig? Hvad gør vi? Nå. Hej, Lesion. Er du klar? Nå, okay. Hej. Jamen, det skal... Hvad? Ikke noget. Så muligvis der er en ovenpå. Ah, fuck. Kør din drone. Der er en tæt på her, Nicholas. Han fatter ingenting. Nå. Han fatter ingenting. Hey. Lad være med nu, det er mig, Kasper, der er den mirror. Fuck dig. Han sidder der. Åh, for helvede, Bakery, drenge. Hvor meget 80 HP. Der er en mere. Fuck, jeg kører sgu en anden drone ind nu. Det vil jeg sgu sprit på. To på side. En her. Der var Bakery kommer. Sidder op af mirror-vinduet her. Der sidder mirror. Så sidder jæger i sydvestlige hjørne oven. Ja, Mossy oven her. Nu var mig var Bakery før. Står her, og nogen går tilbage til mirror-vinduet. Ja, hvor mig står der nu. Jæger roterer Bakery.
Nej, han står her og venter lige nu. En 5. Han process website. Står her, Ronny. Nej! Shotgun, man. Nu er vinduet, og så stadig bakery. Jeg så bare ud det der små herover. En 5. Vi er også dybt her. De står begge to sammen nu. Jeg står tæt. Jeg presser frem ind i den anden side. Og vi er også dybt. Mirror er herude. Og Jäger står inde på den anden side. Udenbart er kun en på side. Oh my god, Mossy kommer bagfra, man. All friendlies have been eliminated. Ja. Nå, Bold, du er stadig blevet teamkillet flere, end du har flere gange, end du nakket. Hvordan tror du, vi andre har det, mand? Men det var fandme også let og irriterende, at de ikke spiller der, hvor vi regner med, de spiller. Ja, så jeg er Maru, og så kan jeg sgu ikke flytte op til dem, alt muligt. Nej. Men det går vi ud fra Nusser, at du kan den lidt. Hvorfor kalder du ham for Nusser? Det var bare ikke det, jeg sagde. Det var bare ikke det, jeg sagde, men det var også det, jeg hørte. Det var også det, jeg hørte. Du må godt nusse mig lidt, Bold. Må du godt. Hvor er den? Now we're talking. Ja. Det skal bare være alle de rigtige steder, så er jeg glad. Så bag i ørerne. Ja. Det kunne da godt være også. Drone has located a bomb. Mossy? Wasabi? Wasabi? Vigil? You want wasabi? No. Help! Han løber og finder steder, han kan spawn peak. Kan jeg fortælle dig? Fedt. Jeg vil også spise sushi i søndags. Hør kæft, mand. Så tager man lidt det der ingefær og sådan, det er jo meget lækkert. Så tænker man, hvad skal det her? Et ordentligt stykke wasabi på det der. Nej! Nu kæft. Nej. Uah! Jeg synes virkelig ikke, wasabi det smager godt. Det skal jo i søjeren for fanden. Jeg synes det er meget lækkert, det er bare stærkt. Ja. Kæft hvor er det dårligt, Philip. Han er sgu rykket sig. Han er ødelaget dig. Nej, han nåede bare rykket sig. Wasabi? Så er ja, nu. Nicholas. Så er nu. 10 sekunder. Så er nu. Jamen for helvede. Bold, han kigger på mig. Jamen, jeg kunne ikke tage for helvede. Det er en syg stodder, mand. Jeg har ikke fået åbne nogle hashes eller hvad? Jeg har pillers. Det skal Ronny gøre. Han har næsten ikke noget HP. Skal jeg gøre det? Jeg har ikke noget at gøre det med. Ej, men altså... åbne med en røggranat. Det kaboom. Ej, jeg er ikke så ude lige nu. Dumt. The diffuser has been secured. Hvad ved I, drenge? Jeg skal lige have fundet af, om der er nogen lige herinde. Okay, der er en. Jeg går lige ud og pisser i hvert fald. Skal vi bare overmande dem et sted? Bare A-siden, og så var presset den, alle sammen. En pillers, en pillers. Legion står på trapperne i pillers. Ja. Står lige her. Stå. Åh, for helvede, der er en white. Fast. Skal vi ind på A, eller? Ja, dæk mig. Der er en freezer. Giga freezer rotation. White. To hands skud. Shit. For mig. Ja. Hvor er bomben? Øverst eller? Nej. Hvad er der? Hvor er jeg plantet for helvede? Hvor du plantet? Ja, han forsøgte på at plante jo. Kasper kan... Nej, en drone. Han er tæt, drenge. Jeg kan kun se white min, og jeg kan ikke se andet. Altså, jeg kan se... Det sammen, bare. Jeg kan se små bølge. Friendly last operator standing.
Godt, Ronny. Jotty! Ronny, var det ikke opsigt, at jeg var i gang med at plante? Hvad siger du? Du sagde ikke, du var ved at plante. Jo, det han gjorde. Gjorde han da? Nu... Jo, det gjorde han. Det gjorde han. Bolle siger altid, at jeg planter. Hold mig! Ja, men problem. Du siger altid, hold mig. Nå, okay. Og så White og Freezer. Og så sagde jeg, jeg kigger Freezer. Ronny, det er ikke fordi, han har brug for kærlighed, når han siger, hold mig. Det har jeg sikkert også, men det var ikke derfor. Nej, okay. Det er bare...